Hej gutter. Så er jeg tilbage igen. Nu har jeg siddet og arbejdet lidt på en intro til Elite Jackass. Det er en af mine rigtig, rigtig gode kammerater, som jeg rigtig godt kan lide. Han er fucking flank. Så jeg har lovet ham at lave en intro. En Minecraft intro. Hvor ham her, gutten her, han flyver. Det er så bare et andet fucked up. Jeg tror nok, han er kommet til at flyve lidt for hurtigt, så jeg kan lige prøve sådan. Men han skal sætte armen og hovedet sådan tilbage. Jeg er nok kommet til at trække ham lidt for hurtigt op. Men fuck det. Skidt være med det. Det går nok. Det, man kan godt se, at han er på vej til det. Så ja, det var alt for mig, Chris her. Så ja, see you bitches.